Keep scrolling. Seriously, you're right there. Right there. Keep scrolling. Good. Nu er de væk. Jeg har tænkt mig at lave en MGP-sang. Yes. Ja, det er den der børnedrøm, ikke? Og ja. Jeg har bare tænkt mig at improvisere. So let's go! Jeg er furry, yeah. Jeg er Isa, yeah. Lige nu er jeg Luna. Yeah, yeah, yeah. Jeg er furry, yeah. Det er cool, yeah. Det gør mig sgu glad indeni. Jeg har ADHD, jeg har autisme. Det er cool, yeah. Det er sejt, yeah. Jeg gør mig selv tilfreds, når jeg er furry. Gæt, hvorfor jeg gør det her. For jeg er Isa, yeah. Eller er jeg Luna? Er jeg Vashi, Muty, Chill eller en anden? Det ved man aldrig. Medmindre man kigger på masken her. Yeah. Jeg er furry, yeah. Er du? Yeah. Hvis du er, så er det cool. Jeg har været furry hele mit liv, uden at vide det. Jeg har altid interesseret mig for antropomorfiske dyr. Ved du ikke, hvad det er? Det forstår jeg godt. Det er antropomorfiske dyr. Det er det samme som for eksempel Andersen, Mickey Mouse. Alle dem der. Jeg er furry, yeah. Jeg er cool, yeah. Jeg er Isa, yeah. Eller jeg er Luna, yeah. Jeg er furry, yeah. Det er cool, yeah. Jeg er Isa, Luna, Vashi, Muty. Jeg er dem alle sammen i en. Hvis du er furry, yeah, så er du cool, yeah. Jeg er cool, yeah. Jeg er kukugoni, yes. Og ved du hvad, det er helt fint med mig. For ved du hvad, jeg er sej, yeah. Er du furry, yeah, så er du sgu cool. For ved du hvad, du kan være hvad du vil, yeah. Du kan være hvem du er, yeah. Og ingen kan stoppe dig. Du er dig, yeah. Jeg er mig, yeah. Luna er sej, yeah. Du er cool, jeg er sej, jeg er mig. Du er cool, du er dig, yeah.